Men egentlig så har jeg aldrig været i tvivl om, at den her dag her, den ville komme. Projektet med at få Ringborgen optaget på verdensarvslisten, det har et solidt fagligt grundlag og et indiskutabelt højt niveau. Og derfor så har jeg også de seneste år set frem til, at vi kunne byde velkommen til netop den her begivenhed, fejring af optagelsen af vikingeborgene på UNESCO's verdensarvsliste. Ringborgene, det er vores allesammens verdensarv. Programmet i dag, tænker jeg, det skulle I lige have. I har nok ikke alle sammen haft lejlighed til at kigge på de lister og flyers og hvad det ellers hedder, der er budt rundt. Der taler vi en række personer, som hver især symboliserer det, eller de, som er med til at tage vare på og give Fyrkat liv. Først så kommer borgmester Mogens Jespersen, Maja Fjord, det er jo kommunen. De giver nogle penge og så videre. Så kommer bestyrelsesformand for Nordiske Museer, min egen institution, Per Lyngby. Så har vi professor emerita fra Aarhus Universitet, middelalderarkæologi, Else Rosdal. Man kan sige, at Else hun er her for at repræsentere forskningen, det kan I nok regne ud, men Else er her også for at repræsentere dem, der har været med til at udgrave Fyrkat. Else hun står bag en lang række af højt faglige artikler, men også mere folkelig formidling, kan vi sige, omkring både Fyrkat og vikingetid i almindelighed. Så hjertelig velkommen til første festtaler, Mogens Jespersen, borgmester i Mariager Fjord Kommune. Så er der lyd på, jeg håber, I kan høre alle sammen. Hvor er det bare dejligt at se så mange, der er fået frem i dag. Og specielt tak til alle de, der kommer som vikinger. Det er min mikrofon, der suger så meget, det her blok her. Det er jo en fantastisk bedrift, at Harald Blåtand fæstningsværker nu er sat på verdenskortet. Tænk sig, nu er vi kommet i klassen med pyramiderne og den kinesiske mur. Ligesom turister, de valgfarter til Egypten og Kina. Ja, så får vi også besøg af de samme folk i Ringborgen i Danmark og her i Hobro med Fyrkat. Så fremover kan vi forvente, at der kommer rigtig mange gæster. Jeg ved ikke, om vi kan høre noget for det sus her. Okay. Det rummer rigtig store muligheder. En længere højsæson, flere arbejdspladser i lokalområdet, blot for at nævne et par stykker. Så det er altså nu, vi skal gribe muligheden for at gøre det her til et turistmekka. Og for at det kan blive det, så skal alle trække på samme hammel. Kommunen, byen, borgerne og erhvervslivet. Vi skal alle være klar til, at turisterne de lægger turen her forbi, så de får lyst til at opleve måske også mere end Fyrkat. Og vi har jo rigtig mange smukke områder i vores kommune. For med Fyrkat som trækplaster, så ved vi, at der kommer rigtig mange mennesker og se på alle de gode attraktioner, vi har. Og vi vil jo rigtig gerne, at de bliver bare lige lidt længere. Så er der også store perspektiver i den populære Hærvejsrute. Jeg ved ikke, om I har hørt om Hærvejsruten, som kommer til at gå her forbi. Det er den rute, hvor man kan gå og cykle. Det vil sige, at man kan ikke køre bil. Vi er så heldige, at den følger lige ind på Fyrkat. Så en kombination af Fyrkat og Hærvejen gør jo, at vi forhåbentlig kan få folk til at blive her lidt længere. Og vi ved jo også, at de som går eller cykler, ja, det er langt fra alle, der synes, at det er sjovt at ligge i en bivuak ude i skoven. Så må vi sørge for, at der er nogle muligheder inde i byen. Og har de endnu mere luft og gode cykelben, så er det jo en rigtig god idé, at de tager en tur omkring vores fjord. Og det er jo sådan, når vi kommer til foråret, så er vi færdige med at lave vores cykelsti hele vejen omkring fjorden. Og så kan man jo tage en tur ind til Mariager og kigge på kirken og på vej på den nordlige side, ja, så kan man også dreje en tur ind omkring Brandslå Bakker og se, hvor vikingerne de har gemt alle deres sølvskatter. Vi er utroligt glade for, at vi bliver nomineret, fordi nu får vi muligheden, og vi skal fange den mulighed, og det er alle, der skal være med. Jeg vil runde af med til sidst og takke museet for at tage initiativ til den her flotte fejring
og for at sammensætte det spændende program, som Lars lige har fortalt om. Og nu jeg siger Lars, så er jeg nødt til at sige, alle de ting, der er foregået her, de 16 år, der er gået forud for det her, det er selvfølgelig ikke en mand alene, der har gjort det, men uden Lars Nørrebak, så var vi bare aldrig kommet dertil, hvor vi er i dag. Så en tak til ham og de mange andre, som har lagt tid for det her. Tak for en rigtig god dag.